Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen spiller The Legend of Zelda Breath of the Wild, som altid må I meget gerne efter at like og en kommentar. Og i dag der spørger Noobie Turtle, kan lave Pokémon kort og pakning? Det vil jeg gerne, men det er ikke altid, jeg får dem tilsendt, eller hvad det hedder, at være ude og købe dem og alt det der. Og det tager nogen tid lige at få alt sat i stand og sådan noget, fordi de er lidt dyre og sådan noget. Men den her, det kan være, der er nogle videoer, der allerede er udkommet, den her video er kommet op, men dem her har jeg liggende lige nu. Så dem, de skal pakkes op på et tidspunkt. Og så, så er vi altså på vej her igennem. I må altid meget gerne hjælpe mig ved at efterlade et like selvfølgelig. Og så og skrive nogle spørgsmål, så jeg kan svare på nogle spørgsmål. I må lige undskylde mig. Jeg har lige spist en lille karamel. En lille chokolade karamel. Jeg kan godt lide karameller. Men de er ikke så gode for tænderne, så man skal ikke spise for mange af dem. Men det er sjovt, fordi jeg har fødselsdag for noget tid siden. Og først nu så har min svigermor, hun er på besøg, så hun havde taget alt muligt slik med. Fordi at det skulle hun da lige have med. Det var da lækkert nok. Jeg har virkelig ingen anelse om vi er på vej den rigtige vej. Men det virker som om vi er på vej ind et eller andet sted. Hvad sker der deroppe? Helt seriøst, hvad sker der deroppe? Hvorfor er der sådan en deroppe? Er jeg sådan en, har jeg sådan en bue, der kan skyde rigtig langt? Jeg tror ikke, jeg har sådan en sniperbue nemlig. Men griner, der er sådan en deroppe. Ham der, han skal holde sig væk fra mig. Er det en super rod, han ham der har? Kan jeg overhovedet ramme den her nedfra? Den skal vi have. Skal vi ikke det? Er det ikke planen? Vi gør lige, bruger lige vores super trick her. Jeg elsker den ability. Det er faktisk den sejeste ability, synes jeg, af dem der er. Hey! Yay, du fandt mig. Okay, nice nok. Det var godt, jeg lige kiggede op. Jeg tænkte, hvad i alverden var det? Ah, vi er det rigtige sted. Det er så meget det rigtige sted, drenge og piger. Dernede, der går det fjerde og sidste hellige bæst rundt i ørkenen og laver noget af en sandstorm, som I kan se. Skal vi lige prøve at flyve ned? Hvor langt kan vi svæve? Og hvor skal vi overhovedet svæve hen? Er det overhovedet et det er den der lille by. Nej, vent lidt. Er det den store by? Nej, det er den der lille oase dernede, jeg faktisk skal ned til. Ah, jeg tror, vi kom sådan skråt ind. Eller er vi seriøst kommet? Det kan godt være, at vi er kommet ind det rigtige sted, eller det sted, jeg var sidste gang. Stenet. Okay. Kan vi komme herned på en måde? Vi laver lige en jumper her. Jeg tror, der er en... Okay, der er noget af en shrine her, by the way. Det er totalt koren. Det kan være, at vi skulle prøve at lave det. Ej, hvor er det fedt, det her sted at flyve ned til egentlig. Alt det her ørkengøjl og alt er lidt... der er tårnet deroppe. Det går nok langt væk. East Gerudo Ruins. Det her, det er, der er sådan en shrine quest her. Der skal man sådan egentlig op og kigge på dem. Så finde ud af, hvad for en mærke de har på, og så skal man matche det hernede. For der er noget, der er gået i stykker. Mener jeg. Er det ikke sådan, der? Må lige se her. Hey du. Okay. Ja, der er nogle kugler her. Det var den blå dimmer, der var deroppe, ikke? Jo. Den er nem nok at finde. Skal vi lave det her? Skal vi ikke gøre det? Der er sådan en lille kugle deri. Er det overhovedet rigtigt? Der er for varmt her. Men har jeg overhovedet gear til det for varmt? Vent lidt. Det er ikke sikkert, jeg har gear til det. Jeg har noget. Ja, jeg har jo... det har vi jo forberedt os på. Kan I huske, jeg sagde, at det er en god idé at have sådan nogen her med sig? Prøv lige at se, hvor koldt vi fik det nu. Så er vi... Så har vi kørende. Fedt! Så fik jeg faktisk brug for den. Vi skal finde den der mærkelige en. Den der blå en. Hvor er den henne? Der er nogen, der ligger nemlig helt forkert og sådan noget. Og så er der nogle kugler, der ligger et helt andet sted. Ja, der ligger vist en helt herover også. Skal vi ikke lige prøve at klare det her sted? Det tror jeg altså, vi gør. Ja, der ligger en kugle her. Yes. Den er grøn. Skal man flytte den med magnetisme? Ja, okay, det skal man. Den grønne her aner jeg ikke, hvor skal være. Kan være, vi skal bare kaste den ud i midten her, og så bare lige finde ud af det. Der er en grøn. Den deroppe, den var... Var der en kugle herover også, eller hvad? Skal vi lige kigge op her. Du har et svær. Hvad har du mere? Jeg tror faktisk, det er lidt skidt, at vi mangler nogen af... vi kun er en tilbage af ham der...
vores flyve op ting, som jeg ikke kan huske, hvad hedder lige nu. Se, den er nem nok. Den eksisterer stadigvæk. Det er der, hvor den der grønne ting skal være, tror jeg. Yes. Var det sådan? Ja, det ser rigtigt ud. Du skal være der. Ned med dig. Hvad skal der være heroppe? Den er også tom. Okay. Hvad har du derinde? Åh, grineren. Så er der sådan en herinde. Men det var egentlig ikke det, jeg ville have vide. Den mangler. Det kan være, den er faldet ned. Okay, lad os bare kravle det op, fordi det virker som om, vi får noget godt ud af det alligevel. Okay, der er vi slet ikke nok. Det er lidt voldsomt at kravle deroppe af. Jeg tror måske, der var trapper oppe i siden. Var der ikke det? Var der ikke det? Hallo? Okay, den er mega høj. What? Det er en af dem, man ikke kan komme op til. Har det. Så må vi jo... Det er nok en fejl der. Vi finder ud af det. Okay, har vi overhovedet nok til at komme op? Vi har altså stamina. Kan du stå her? Ellers er det rigtig dumt, jeg gjorde det der. Han kan ikke stå der. Hvis vi falder ned, så bliver jeg sur. Men jeg har stamina. Jeg har stamina. Jeg skal lige slappe af, Jørgen. Det er nok hurtigt at komme op der. Ja, det kan vi godt nå. Det kan vi godt nå. Stille og roligt. Så kravl du op. Yes. Tak. Jeg er så glad for, at du vil have noget ild her. Okay. Hvad er der overhovedet for en, den her? Du skal have den med to cirkler i. Du vil have et eller andet i. Det er en trekant. Men lige meget hvad, du vil have den med to cirkler i. To prikker. Okay, to prikker i dig. Kan vi finde den? Det er virkelig lidt et koren puzzle det her, men sådan er det. To prikker i. Er det sådan noget... Den har to mærkelige ting. Har du to prikker? Du har to prikker. Yes. Nu var det forhåbentlig den der oppe, ikke? Ej, Jørgen Bjørkeren. Vi kan finde den med, at der, det er den med ham der, gutten nedenunder. Lægger vi lige dig på plads hernede. Var det ikke det? Jo, den flyver deroppe. Det var deroppe. Og den her, den vil have hvad? Hvad vil du have? Det er svært at se. Ej, skulle jeg blive der? Nej, den er hernede. Hvad kan du? Den vil have sådan en mærkelig boble. Okay, eller det er en mærkelig boble. Den her, den har den rigtige. Vi mangler nogle orbs. Det er det, der er problemet. Så skal vi finde ud af, hvor de er. Where's all the orbs, man? Okay. Det er vel nemmere at se dem på den her måde, egentlig. Der er en deroppe, kan jeg se. Ja, det er nemmere at finde dem på den her måde. To dernede. Jeg ser ikke lige nogen ellers. Hey, nå, det er det der V der. Plopf. Okay, det tager noget tid, det her postel. Jeg synes også, jeg kan huske, det tog lidt tid sidste gang. Sådan er det. Plopper lige den her ned. Hvad har vi ellers? Kan vi se den næste? Det der V, jeg ved, hvor det overhovedet skulle være. Okay. Der er den der cirkel, ikke? Men det er den der mærkelige åndecirkel. Vindcirkel. Yes, det er vindcirklen. Den skal være her. Så skal vi lige finde ud af, hvor den lå henne. Vindcirkel her i. Den ligger helt nede i den anden ende, tror jeg.
Yes. Den skulle have det der mærkelige ikon, skulle den ikke det? Som jeg ikke lige kunne finde. En af dem, vi manglede, tror jeg. En eller hvad har vi i det næsten? Ej, det kan det ikke passe. Der mangler vel flere. Okay, jeg har fundet den ene af de der dumme orbs. Den er herovre på den her dimmer. Okay, lad os se, om vi kan nemt komme op på hende. Eller om det er sådan noget, hvor vi virkelig skal kravle op. Men der ligger den simpelthen, den der lille orb, der manglede. Ej, for irriterende. Så bare lige, hvor den skal hen. Ja, ud med dig. Kan vi lige se, hvor den skulle hen, mens vi er heroppe? Er det dig måske? Er det den her? Det kunne godt være, det var den her. Så, for dig herover. Nu er det lidt sådan, jeg kunne godt forestille mig, at det der V var forkert sat op på, hvor vi var før. Okay, var det rigtigt? Hej, jeg kommer ind om lidt. Hej, hej. Nå, pizza. Ja, ja, det lyder fint. Ja, det lyder fedt. Tak skal du have. Vi ses lige om lidt. Okay, det var min søde kæreste, der kom ind. Hun spurgte, om vi skulle have pizza. Det skulle vi i hvert fald. Nå, den der quest, det var alligevel... Det der shrine quest var alligevel lidt sværere, end jeg havde regnet med. Grineren. Nej, det var ikke svært. Det var bare, den tog noget tid at forklare. Og så skulle man lige finde den her sidste orb, som jeg tænkte nok egentlig ville være gemt ovenpå. Men det var den så også. Har jeg ret? Yes, det er en god min kiste. Tak. Hvad har vi her i? Til gengæld har de et flamespear. Okay, det er ret grineren. Den der ice rod, den ryger af. Det var fordi, jeg ville have den væk. Nå. Jamen, så dropper vi den her. Så. Yes. Så, jeg vil meget gerne have flamespearet. Det er dæmme godt, vi får alt muligt flammeting nu. Blizzard rod tager vi lige et billede af her. Til vores samling. Masser af våben. Jeg var lige inde og tjekke, sådan, om vi var ved at have, hvor mange våben vi havde. Og vi havde bare ikke, vi var ikke i nærheden af at være oppe på toppen. Eller at have dem alle sammen. Det er helt vildt, hvor mange der er i det her spil. Yes, hvor mange har vi så? Jeg tror, vi har 5, ikke? Jo, vi har 5. Okay, det var ikke så vildt igen. Så lad os komme videre til den oase, jeg gerne vil hen til. Der, og den er altså lidt stenere, den oase, fordi jeg mener, at ikke rigtigt, at der er nogen... at der ikke rigtig er nogen shrines lige i nærheden af den. Så det er sådan, den er sådan lidt semisvær at komme hen til, faktisk. Så jeg tror lige, vi skal fikse nogle af de ting, man skal lave i nærheden. Og så måske se, om vi kan finde tårnet i det her område. Jeg synes, det er lidt stenere, end jeg ikke har fundet det endnu. Det er også vildt nok, at der er rimelig koldt her om natten i ørkenen, men vi er ikke fået... Den er ikke begyndt at brokke sig endnu, faktisk. Det er ret stenet. Ja, altså, vi er sådan lige på kanten. Det skal ikke blive meget koldere. Så vi har både flammevåben til at gå i det kolde område, men jeg synes også, jeg tror, vi har gear nok til at gå i det kolde område. Det er bare ikke sådan noget gear, man kan opgradere, så det er sådan rimelig gøjler at gå rundt med. Der er nemlig et rigtig koldt område, jeg tror, vi skal op i som del af de her quests, der er i det her område. Ej, hvor er der bare ørken snask over det hele her. Eller ikke ørkensnask, men sådan... Den der Guardian, den har rigtig meget gøjlet det her sted op. Oh! Wow, dude, care for dig. Kan du lige lade være med det der? Okay, 50 rupees. I'll take it. Ej, det er seriøst. Grafikken i det her spil er nice. Jeg satte forresten sådan lige sådan en pointer derovre på den der. Det går, at vi bare skulle smutte ned mod den. Skal vi gøre det? Så kan vi svæve ned til den der oase, jeg gerne vil ned til. Så har vi lige området her. Giv videre, om det er stedet, hvor man skulle komme fra rigtigt. Nej, hun spurgte, Natalie spurgte forresten, hvad for en pizza skulle jeg have? Og jeg skulle have en vegetarpizza. Den smager godt. Tro det eller ej, den smager helt vildt godt, den veggie pizza, de laver nede på det sted i Odense. Så den vil jeg faktisk hellere have. Man føler sig sådan lidt bedre, Man føler sig væsentligt bedre tilpas, når man spiser sådan en, end sådan en eller anden meatloaf pizza, hvor der bare er fedt ud over det hele. Og så spurgte hun, om det skulle være med gluten-free. Så det er en rigtig hipster pizza, jeg har fået købt. Men den smager godt. Så det er fedt. Men der er tårnet, vi skal op i.
er det oasen det der? Nå, okay, oasen er lige her. Ej, hvor kogt. Okay, den løb vi simpelthen lige ind i. Åh, så kan det være, at vi kan snakke med hende der, jeg skal snakke med til den der quest. Der kommer bossen der, eller hvad det hedder. Det heldige bæst. Den går simpelthen rundt, og så laver den sådan en kæmpe ørkenstorm. Eller hvad hedder det? Ja, hvad hedder det? En ørkenstorm? Det er jo ikke en snestorm. Det er en sandstorm. Det er det, det hedder, Jørgen. Okay, vi tager den lige af nu. Jeg så lige, der blev for koldt nu. Carla Bazaar. Det kan faktisk godt være, det er om natten, man skal snakke med hende. Så lad os lige se, om vi er på det perfekte tidspunkt. Okay, hun sidder vist herovre. Gør hun ikke det? Jeg tror, det er hende her, faktisk. Kan vi snakke med dig? Ja, hun hedder også Ronson. Snooze. Okay. Jeg kan ikke snakke med hende. Så prøver vi lige at se, om jeg kan få fat i det andet, vi faktisk skal have fat i. Vent lidt, når vi nu er her. Jeg ved præcis, hvor jeg skal hen, nemlig. Så lad os lige smutte op her. Der er et shrine derovre, faktisk. Det går være, at vi skulle hen til det. Hun er her ikke. Hvordan er det så, man sætter den quest i gang? Stenet. Okay, vi skal have fat i en anden heroppe. Det kan være det om dagen. Okay, vi lander. Der er en mover. Og ham der, han sidder bare og sover. Boss. Okay. Kan jeg ikke få lov til at lige sidde? Jo, det kunne jeg egentlig godt. Nej, jeg vil ikke tale. Jeg vil sidde. Ja, lige præcis. Så er jeg lige til morgen. Og så er det... Hvad er det virkelig om dagen, du står deroppe? Eller så må jeg lige se det kan også være, jeg først skal op og blive afvist i det der næste sted. Det vil være lidt nederen, hvis det er tilfældet. Okay, hvad siger du om dagen, Ronson? Savotta, hvem er du? Dig? Du er en woe, er du ikke det? En hvad? Jeg gætter på, at mamma vil have... Jeg gætter nu... Jeg tror, mor vil have et problem med en sød, sådan sød woe som dig. Og ja, jeg hedder Ronson, jeg kommer fra Geute-byen her. Jeg har let efter kærlighed i hele mit liv, og jeg er så træt af at lede. Lede? Ja, jeg ved ikke helt, hvorfor jeg endda siger det her, men jeg har ikke noget at lave med en hylian ligesom dig, men jeg bliver hele tiden irriteret over min mor, over at jeg ikke har fundet mit livs kærlighed. Hvorfor skynder du dig så? Det ved jeg ikke, virkelig. Det er utroligt sjældent for en mand at blive født her i Geodoen, hos Geodoerne. Og vores overlevelse som menneske... overlevelse som race handler om, at vi skal tage ud og så finde nogen. Jeg beviser mig selv, at jeg er god til at være en skrædder. Men der er ikke nogen af de mænd, jeg har fundet, som er glad for det, for det jeg laver. Jeg har håbet på, at jeg kunne lave noget og så finde en mand. Men det ser ikke ud som, der er meget arbejde for en skrædder her rundt omkring. Jeg ved, om der er et sted derude, som gerne vil have mig. Så tag til Terryby. Hvad er det? Og så pludselig, lad mig lige høre detaljerne. Hudson i Terryby har brug for en tailor eller en skrædder. Det lyder som noget. Okay, Akala-regionen er dog ret langt væk, så jeg bliver nødt til at tage afsted nu. Okay, hvad siger han? Men det er alligevel lidt... Hun overvejede lige, om hun skulle tage afsted eller ej. Men det ser ikke ud som, jeg får lavet noget her alligevel. Så jeg vil hellere tage afsted, så kan jeg søge der i den by efter en mand måske. Tusind tak for informationen. Jeg tager hjem nu og pakker min taske, så det er en lang vej derover. Jeg tvivler ikke på, at vi kommer til at se hinanden igen i Terrybyen. Så den næste kommer til vores by. Fantastisk. Vi er faktisk ved at være... Den quest er også sådan, så småt ved at blive færdig nu. Det er ret fedt. From the Gerudos. Jeg skal lige op og tjekke, om vi kan snakke med den der person, om det er om dagen, eller hvad det er. Det kan godt være, det er om dagen. Og ellers, så prøver vi altså lige at tage op til det tårn der. Jeg vil have det kort over det der sted. Jeg synes, det er plat, når man ikke kan se stedet.
Det er sådan utrolig mærkeligt. Står der nogen heroppe? Overhovedet ikke. Der er et eller andet specifikt her. Vi kommer tilbage hertil. Du skal lige finde ud af, hvor det der tårn overhovedet var. Det var ved den røde der. Jeg synes, der er en snestorm derovre. Snestorm, Jørgen. Vi er i ørkenen. Det er en sandstorm. Og vi har to af... Hvad hedder det? Rivali Scale der. Den kommer vi til at bruge der. Jeg tror, vi skal først derover snakke med nogen, og så tilbage til den her by. Eller den her oase, og så siger de, hvordan... Så kan jeg snakke med en gut, som jeg skal snakke med. Men lige nu, der er det deroppe, vi vil hen. Hvad sker der nu? Er det fordi, vi... Kan vi blive sendt retur, fordi vi ikke... What? Okay, det er sandstormens skyld, det her. Okay, det kunne jeg ikke huske, det her. Det havde jeg godt nok glemt. Der går nogle små af dem der. Kan jeg egentlig... Har jeg husket at tage billeder af dem? Stone pebbly pleb. Okay, nu har vi i hvert fald billeder af jer. Videre med os. Hvad i alverden? Det vidste jeg ikke. Dem havde jeg så heller ikke billeder af. Flit. Flit? Jeg siger altså nogle mærkelige ting i de her let's plays. Især den her, fordi jeg, den, det er så langt. Og der er mange ting, man skal sige, mens der ikke sker så meget. What? Okay, jeg tror bare, jeg tror stadig, man kan komme igennem her. Ja, vi skal bare derover. Det griner nok. Altså, jeg ved ikke, om jeg har spillet mange af Zelda-spillene, men hver spil, der er der mange af de samme ting, der går igen, men de er helt anderledes. For eksempel Gerudo Valley i Ocarina of Time. Det er sådan, der bor der også Gerudoer, men det er helt anderledes end i det her spil. Absolut anderledes. Så det griner at se de forskellige spillere, hvordan de fortolker sådan de samme sådan områder. Men der er ikke nogen, der sådan går igen i de her områder. Det er sådan helt anderledes fra sted til sted. Absolut. Okay, skal vi... Jeg tror, vi skal nok få det her sted. Det ser ud som om, at vi godt kan komme derop. Hvad er der? Er det ørkenulve? Wasteland Coyote? Ja. Jeg ved faktisk ikke, hvad man kalder dem. Er ulvene med dem? Ej, det virker ikke sådan. Hvad laver I herom? Kunne I lade være med det, I er gang i? Jeg skal ikke komme derop, og jeg så ikke har noget stamina, kan jeg se. Skal vi lige se, om vi kan komme op sådan her. Okay. Hvad sker der derom bagved? Var der en, der satte ild til sig selv? Okay. Kan du? Ja, gå du derned. Okay, jeg vil bare gerne forbi jer ene. Kunne jeg få lov til det? Det kan være, at vi skal lave Rivali Scale her, og så bare skride. Det der Edge of Duality, jeg vil faktisk helst ikke bruge det her våben alt for meget. Ej, der var egentlig en kiste der. Nå. Der er tårnet. Det er det tårn. Det tror jeg ikke bare, man kan klatre op på. Der skal man sådan op på siden og flyve ned på det. Der skal vi faktisk bruge Rivali Scale rigtig meget. Hey, cuties. Au. Det er godt med jer. Vi smutter rundt om, fordi... Altså, skal man... Den. Okay, den hø der har jeg ikke set før. Eller været så tæt på, tror jeg. Hvis vi flyver rundt om og så op, fordi vi kan ikke, klatre helt derop. Vi skal op på toppen her, ikke? Og så skal vi så flyve ned på stedet. Hvad i alverden sker der med det der? Okay, får man ud af det? Oh, så kører der bare en sten ned, eller hvad? Okay. Okay, hvad fik jeg ud af det? Oh, så står der en moblin der. Kan vi løbe forbi ham? Jeg gider dem ikke. Han har også ild. Get away. Ikke løbe i en lille linje. Hvad laver du? Okay, han har opgivet evret. Fint nok. Det gider jeg virkelig ikke at lege med. Nå, hvad er det for et sted, vi skal op? Vi skal næsten helt derop, for det virker det her. Dart flyers. Hvad laver du? Hvad er det for et grimt våben, du har? Oh my god, vi kommer bare ind i den ene camp efter den anden her. Hold jer væk. Wow, kastede han lige en... Ja, han gjorde. Han kastede lige en tynde efter os. Havde han suget den ind, eller hvad? Det er lige før, vi skulle have stealth gear på. Ej. What? Get away from me, boy.
Og jeg tror, vi kan få dem her til at køre ned i hovedet på dem. Sker det, eller hvad? Okay, vi går lige... vi har lige madproblemer her. Ej, vi skal virkelig gennem nogle menuer for at få fat i den efterhånden. Yes. Kan vi få noget stamina tilbage her? Det er virkelig deprimerende, det der med, at man skal have så mange hjerter. Fordi jeg kan næsten bedst lide at have stamina til at starte med i det her spil. Men sådan er det. Vi skal have nogle hjerter, fordi man er rimelig låst væk efter en af de bedste ting i spillet, hvis man ikke gør det her. Cold Darner. Jeg ved, om vi bare kan gøre sådan her, og så komme op. Grineren lavet. Det tror jeg, vi kan. Så tror jeg, vi kommer op sådan. Ja. Men vi kommer da ikke så langt op. Nå, hvad skal vi så? Skal vi flyve herover og være til den næste? Okay, hvad sker der, hvis vi bare smadrer dem her? Hvad er det for noget? Det er en hydromelon. Okay, jeg troede lige, det var en kanonkugle. Hvad er Ulf? Du skal ikke lege med mig. Du kommer bare til at dø af det. Hvad sker der hernede? Er det derfor, jeg ikke kunne komme op? Det var det måske. Ja, okay. Stenet, så er det derfor, jeg ikke kom op. Okay. Vi prøver lige at hoppe op her igen. Not cool. Not cool. Kravl. Kan vi gå ned om den, og nedenunder om den, og så op herovre. Kom så, Linky boy. Jeg ved ikke engang, om vi får noget ud af det her. Får vi noget? Det var om... vi kan gå op der selvfølgelig. Og så kan vi måske klatre op herfra. Eller hvad? Ja, kan vi komme op under det hul der måske? Det kunne være lidt rart. Please lad mig kunne komme op igennem. Det kan jeg godt. Det havde ikke været sjovt, hvis jeg ikke kunne. Nå, fordi så er vi væsentligt højere op, så kan vi nok svæve hen til, til tårnet, fordi man kan simpelthen ikke klatre derop. It's way too high. Der står en deroppe og spiller musik. Ja, lad os prøve at... Vi bruger Rivalis gale til at flyve op herfra. Ja, det kan vi godt. Fuld fart på. Ja, så er vi sikre på, at vi lander derovre. det føles så nice og episk at gøre det med det her... Med den her ability. Det er virkelig godt at gå efter den som nummer... Som nummer 1 eller nummer 2 ability i det her spil. Fedt. Geodo Tower er vores. Så har vi hele det her område. Og så kan vi bare teleportere os her tilbage til... Kom ned til oasen bagefter, når vi har brug for det. Og så ellers fortsætte questen. Men vi skal egentlig... Vi burde næsten tage tilbage til Akala by nu. Skulle man det? Og få gennemført den. Fordi jeg tror, den sidste guld, vi skal hente, er i Soras domæn. Scanning area. Sådan. Hvor stort område får vi her? Okay, det er ikke engang ørkenen, er det det? Nej, det er ikke ørkenen, det her. Ej, hvor grineren. Okay, det er egentlig det her bjergområde. Okay, Max Korn. Har I ikke ret i det? Jo. Ej, vi har ikke engang fået ørkenen. Det her, det er hele det her Geodo Highlands. Nå, men det er stadig et fint sted at svæve ned til ting. Der er sjovt, der er faktisk sådan en quest hernede, hvor man skal skyde efter himlen på et specielt tidspunkt. Hvordan i alverden... Det var der, vi kom fra. Ej, hvor grineren, det var det der, den der quest der. Hvor er tårnet så i det her område? What in the world? Okay, det må jeg så gå på opdagelse efter. Jeg tror, vi stopper afsnittet her, men tusind tak, fordi I har set med. Efterlad et like og en kommentar, og så ses vi i næste afsnit. Hej hej!